Hej sammen og velkommen til min YouTube-kanal. I den her video her skal jeg filme en lille blog over, hvad jeg laver på en almindelig aften. Det var meningen, at jeg ville have startet den tidligere, men jeg har ikke rigtig lavet noget. Så lige nu er jeg begyndt at rydde lidt op, fordi der ligner et bombet lokum i min lejlighed. Og hvis I kan høre biler eller støj eller whatever, så er det altså fordi, at jeg har åbent vinduet. Det er psykovarmt i dag og lækkert vejr. Så skal vi ikke bare komme i gang med at filme en lille video? Så ja, let's go. Jeg har simpelthen været Netto for at købe sådan den her. Jeg har faktisk købt to, fordi det er så varmt. Så det er meget dejligt. Som I kan se, det er ret pinligt at skulle vise det her. Men så skal jeg lige have taget opvasken og ruttet op. Og sådan lidt. Gjort lidt lækkert i min lejlighed. Ja. Så det vil jeg starte med, når jeg lige har slappet lidt af. Så vender jeg tilbage. Så er jeg lige ved at tage min opvask. Jeg har taget alt det her. Der skal selvfølgelig rengøres. Ja. Det ligner lort, men jeg gider ikke at finpuste. Så har jeg ruttet op lidt her. Der står to skraldeposer udenfor. Så skal der lige ryddes lidt mere op, som I kan se. Ligger lidt på gulvet. Ja, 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 ja. Men jeg har ruttet op inde i mit køleskab. Det ser faktisk okay ud, synes jeg. Så har jeg lige spist aftensmad. Selvfølgelig glemte jeg at filme, hvad det var, jeg spiste. Men jeg spiste nogle søde kartofler. Ja. Og så spiste jeg sådan en her for Netto, fordi jeg magtede ikke rigtig at lave mad. Så det var egentlig bare lige den nemme løsning. Så ja, der sker ikke så meget lige nu, men jeg opdaterer, når jeg hopper i bad senere. Lige nu sidder jeg og ser YouTube, og ja, hvis I kan høre en blæser i baggrunden, så er det fordi, der er en blæser i baggrunden. Jeg har det psykovarmt. Og så skal jeg lige have taget resten af opvasken og lige have ruttet lidt op og gjort det lidt lækkert. Så ja. Det er egentlig, hvad der sker lige nu, så jeg er opdateret, når der sker noget mere spændende, så yes, hey. Så jeg er på vej i bad. Jeg vil bare lige hurtigt gennemgå, hvad for nogle produkter, jeg bruger, når jeg går i bad. Shampooen, den er for normal. Jeg ved ikke, om man kan købe den mere. Det er længe siden, jeg har set den nemlig. Så bruger jeg en Team Shampoo. Bare den her, når den er sat ned. Så bruger jeg sæbe til kroppen uden parfume. Og når jeg ikke bruger den her hårkur, så bruger jeg den her, den her balsam her til mit hår. Så jeg bruger ikke begge dele til mit hår, enten eller, sådan så det ikke bliver sådan mega fedt ud og klamt. Fordi så er det jo lige meget mere at vaske, hvis det bare bliver sådan mega ulækkert. Så nu vil jeg hoppe i bad, og så vender jeg tilbage, efter jeg har været i bad. Så har jeg lige været i bad. Jeg filmer lige sådan her, fordi jeg står med håndklæde på, og ja. Så ja, så vil jeg lige tage noget tøj på, og så vil jeg vende tilbage, når jeg skal ind og snakke med min hamster. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at opdatere, når jeg hilser på min hamster og rengør den spur. Det tænker jeg ikke. Men ja, vi ses i hvert fald, når jeg har gjort mig lidt i stand igen. Update er, at jeg er i gang med at gøre min hamster spur rent. Han er hernede. Så han ikke bliver stresset, når jeg er rent.